Hvad er der egentlig sket med kulturstøtten til de unge? Hvad sker der, når en ægte samler kommer på museum? Hvordan får tegneserieforfatteren Møllen P. Mannen skolebørnene til at digte med på sine historier? Og hvordan har Erik Ruholm realiseret sin drøm om at skabe et stort kulturcenter i en lille bitte landsby i Vendsyssel? Det går fire undersøger kunsten og kulturen i et helt nyt program. Se med i Kulturen med Middelbog.